På en nyoprettet skole i Aarhus kan man lære at kaste med flasker. Skolen henvender sig primært til bartendere, der gerne vil blære sig lidt, når de serverer en drink. Altså, når man laver flaring, så er det egentlig bare en måde at servere en drink på med stil. Så kort kan det siges. Lidt længere tid tager det formentlig at lære håndværket for den flok bartender og bartender-wannabes, der var mødt op til første lektion i flaring. Men motivationen fejlede ikke noget. Det er for måske et eller andet sted, en eller anden drengedrøm over at blive bartender og stå og lave et eller andet bag en bar. Jeg tænkte mig, at det kunne være sjovt at prøve at lære. Altså det er sådan noget, man har gået og prøvet derhjemme. Smide lidt en flaske og spille lidt smart. Jeg synes egentlig bare, at jeg skal bare fatte en flaske og så bare begynde at stå og lave lidt, det I kan. Hvis I ikke kan noget, så øver jeg på at ståle flasken. Og når I kan det, så skal I bare prøve, så I ikke kan blive ved med at ståle den videre. Det er rigtig god træning til at få følelse med flasken. Lærermesteren er Niels Christian Kjærgaard, der selv startede med at kaste med flasker for 1,5 år siden. Jeg blev inspireret af en af mine gamle kammerater fra mit gamle arbejde. Og så er det bare gået stille og roligt fremad. Det bliver mere og mere seriøst for hver dag, kan man sige. Det er rigtig vigtigt, når du skal ståle noget først og prøve at se, hvor står den bedst. Ja. Kursisterne her øver sig med plastikflasker, men når man er udlært, skal der jo kastes med rigtige flasker. Jeg må da indrømme, at det har da kostet et par flasker igennem tiderne. Men det er jo sådan, når man laver flaring, at man laver ikke det, man ikke kan på arbejde. Det laver man derhjemme. Niels Christian Kjærgaard mener, at der skal kastes mere med flasker i de østjyske barer, og det kan ikke gå hurtigt nok. Altså, mine ambitioner nu her, det er egentlig bare at få udbredt sporten. Lære nogle unge fyre og piger at kaste med flasker. Og vi forventer i hvert fald, at det bliver rigtig stort her næste par år. Der er en helt klar stigning i interessen for det. Ja, imponerende ser det ud i hvert fald. Her skal vi have et resumé af denne aftens